Marie ringer. Marie ringer. Hej, jeg vil bare lige høre, om du stadig havde den der sorte hoodie hjemme hos dig. Altså, den du havde på sidst? Ja. Jamen, det tror jeg faktisk. Okay, godt. Jeg kunne ikke finde den nogen steder i alle flyttekasserne. Er I stadig i gang med at flytte ud? Ja, der står seriøst kasser overalt stadig. Nå, men hvordan er huset så? Ærligt, jeg elsker det allerede. Er det stort? Mega stort, og haven er seriøst virkelig nice. Okay, det lyder sygt hyggeligt. Det er det også. Ja, hvor er det egentlig, det ligger henne? Legenvej 84. Det er faktisk ikke så langt væk. Nej, præcis. Du skal altså komme forbi snart. Ja, selvfølgelig. Jeg finder et tog i morgen. Men jeg smutter igen. Vi mangler stadig en masse. Ja, okay. Fair. Vi snakkes. God aften og velkommen til TV-avisen. Vi starter med et overblik over dagens vejr i Danmark. Det bliver generelt en blanding af skyet himmel og perioder med lettere opklaring. Især i de nordlige egne, hvor solen kortvarigt kan bryde igennem i løbet af formiddagen. Temperaturen ligger mellem 12 og 17 grader, hvilket er tæt på gennemsnittet, og årstiden og vinden holder sig overvejende svag og jævn til vest. Koordinaterne er 56, 83, 48, 88, 4 nord, 8, 47, 48, 88, øst. Try to call us currently not available. God eftermiddag og velkommen til TV-avisen i dag kl. 14.00. Et hus på Legenvej blev i formiddags ramt af en voldsom brand. Branden blev anmeldt kl. 11.03, hvor store dele af huset allerede stod i flammer, da brandvæsenet ankom. Ifølge naboer var familien for nylig flyttet ind på adressen. En 17-årig pige, identificeret som Marie Krog, var til stede i huset under branden. Hun er endnu ikke fundet, og redningsarbejdet fortsætter. Årsagen til branden er endnu ukendt, men politiet efterforsker sagen.
720. Velkommen til TV-avisen kl. 9.00. Et regionaltog af tidlig i morges kørte af sporet mellem Hørdum og Snested. Toget, der havde nummer 720, afsporede kort efter ankomst til Snested station. Ulykken skete kl. 7.04, og flere vogne er meldt alvorligt beskadiget. Der er endnu ikke fuld klarhed over årsagen til afsporingen. Redningsarbejdet fortsætter, og passagerernes tilstand er endnu ikke officielt bekræftet. Redningsarbejdet fortsætter. I den sydlige del af landet forventes der perioder med let regn, særligt i de tidlige morgentimer. Men ellers bliver det en relativt rolig vejrsituation uden større udsving. Trafikale forhold forventes der. Den du havde på sidst? Ja. Men det tror jeg faktisk. Okay, godt. Jeg kunne ikke finde nogen steder, jeg har flyttet kasserne. Er I startet med det? Ja, jeg får seriøst kasser overalt stadig. Hvordan er det? Jeg elsker det allerede. Er de
80. Det er faktisk ikke så langt væk. Nej, det er jo.